Mit navn er Henrik Røge, og jeg stiller op til kommunalvalget for de konservative i Solrød. Jeg er 51 år og har boet i Solrød siden 1994. Jeg arbejder i en stor international IT-virksomhed i København. For en lille kommune som Solrød er det vigtigt at kunne tiltrække nye borgere til kommunen, ligesom det er meget vigtigt at fastholde dem, der allerede bor her. En væsentlig parameter for at beslutte sig for at bosætte sig det ene eller det andet sted, er hvor meget der skal betales i skat, herunder også grundskyld. Huse og grunde er forholdsvis dyre i Solrød, så derfor bliver grundskylden også hurtigt høj. For de dyreste grunde i Solrød kan man nemt komme til at betale i 10.000 af kroner om året alene i grundskyld. Solrød ligger faktisk på en 9. plads i hele Danmark over betalt grundskyld per bolig. Husejerne betaler i gennemsnit 18.000 kroner om året i grundskyld. Det er altså penge, der skal betales efter, at man har betalt sin øvrige skat. Vores nabokommuner, Greve og Køge, ligger på henholdsvis en 26. og 36. plads. I Køge betaler man faktisk kun halvdelen af, hvad vi betaler i Solrød. Denne forskel betyder altså noget, hvis man skal beslutte sig for at slå sig ned her eller der. Det er derfor ekstremt vigtigt, at vi får sat grundskylden ned, så forskellen ikke er så stor til vores naboer. Vi må hurtigst muligt finde besparelser, så vi som minimum kan få grundskylden ned på de 20,1 promille, som den var i 2010. I Solrød er der faktisk kun 2 steder, man kan gøre sin indkøb. Det er enten i Solrød eller i Havdrup Centret. I Solrød Centret har vi en busholdeplads, som ikke er særlig køn at se på, ligesom det efterhånden er ganske få busser, der rent faktisk passerer pladsen. Jeg støtter det for fuldt ud, at der nu er i gang sat undersøgelse af at få gjort noget ved pladsen, og også meget gerne opførelse af et varehus som f.eks. Føtex, Kvickly eller lignende. Vi har i øvrigt nogle meget restriktive lokalplaner, hvad angår muligheden for at etablere sig med erhverv langs Strandvejen. I virkeligheden er det faktisk byrådet, der bestemmer, om det er et pizzeria, en advokat eller en frisør, der må åbne forretning langs vejen. Skal vi ikke bare lade markedskræfterne afgøre, om de kan overleve eller ej? Eller skal vi ende med, at Solrød bliver et nyt frilandsmuseum uden udvikling og tilpasning til en moderne kommune? Stem på mig ved kommunalvalget i november.